egentlig godt lave en pizza, hvor det er, at bunden, altså pizzabunden, det er toastbrød. Og i stedet for tomatsauce, så har man flødeskum. Det skal vi se i dag. Jeg kan ikke engang lide flødeskum. Jeg skal smøre det her ud. Flødeskum, den skal vi ikke bruge mere. Så ser vores klamme pizza ud indtil videre. Det bliver for dumt det her. Der skal selvfølgelig en peber ned på i midten. Bum. Nu ser den sådan her ud. Og så har vi noget spejepølse. Og så skal den bare ind i ovnen på 200 grader på 160 grader i 6 minutter. Hvorfor gør jeg det her? Og jeg kan ikke klippe, fordi jeg kender mit på en hund. Så skal vi bare have vores klamme pizza i ovnen. Der må jeg godt lige se. Bum. Så skal vi have den i ovnen. Vi skal lige have noget bagepapir først. Men der kan ikke være så lækkert, hvis den lå på det der. Jeg tror lige, vi tager noget. Må jeg lige lade være med at slikke på mig? Det er slikke konstant på mig. Må jeg lige... Det her, det bliver en klam pizza, venner. Hvorfor gør jeg det her? Så når vi kan ramme 5 likes og 3 subscribers, så er vi på 90. Ja! Og husk, hvis jeg rammer 100 subs inden mig, så giver jeg så donerer jeg nogle penge til Ukraine. Hvis Molly, hun kan lade være med at slikke på mig. Og da jeg optager Molly. Jeg glæder mig ikke til det her. Jeg kan overhovedet ikke lide flødeskum. Jeg kan ikke engang lide det. Her har vi en klamme pizza. Molly, hvorfor skal du også slikke på mig? Så prøv at se. Hun slikker på mig konstant. Prøv at se her. Prøv at se. Molly, hvor er min fod? Det gjorde hun i hvert fald lige før.
Hun kan rigtig godt lide at slikke på mig. Især på mit tøj. Og det er mega irriterende, når jeg sidder op til at gøre. Så 5 minutter. Og der er godt nok kommet meget sne her. Der kommer endda snestorm her hos os. Snestorm. Hvis jeg vil vide, hvor jeg bor, så bor jeg ingen steder. Jeg bor ingen steder. Okay, det eneste, I kan få på, hvor jeg bor, hvis jeg vil vide det, det er, der er sne. Det er på Nobuinge i Helge. Og så ser det sådan her ud udenfor. Hvor de hent. Hvis I kommer og banker på, så får I ikke penge. Jeg håber bare tage en pizza ud nu. Altså, det er jo heller ikke sådan en rigtig pizza. Fordi der skal man bruge pizzadej til hele muligheden. Men vi skal se, om det her det er en måde, man kan lave pizza på. Det kan man nok godt, men jeg tror bare ikke, det smager særlig godt. Hvis de subscriber inden 3 sekunder, så kaster jeg noget havrefrase i hovedet på min hund. Okay. Subscriber inden 3 sekunder, så kaster jeg det her i hovedet på min hund. Okay. 3. Okay, vi skal lige have sådan, at de kan se den. Så må de starte. Så kan den lære det. Jeg lavede tunnel med havrefras. Nej, jeg nåede ikke at sakke den væk. Ej. Så tænker jeg godt, vi kan tage nu. Det er det dummeste, jeg nogensinde har gjort. Altså, jeg kan bare blive ved med at tale om, hvor dumt det her det egentlig er. Det er så dumt. Hvad fanden er en, der på toilet rense i mit hår, eller hvad? Helvede hund. Til den havrefras. Der er faktisk en peber, der bliver noget klam. Jeg tager den sådan ud nu. Okay, for helvede, det stinker. Så er pizza og flødeskummen, det er bare det hele blevet suget ind i den her. Det er faktisk ikke så slemt, som jeg troede. Vi bruger det for min far til at smage.
Det er så simpelt. Bare prøv at smage den her pizza. Nej, tak. Jeg har lavet. Den er faktisk ikke særlig slem. Nej, det gider jeg ikke have. Ellers tak. Er det på grund af pebernøden? Du er jo en pebernød på, folkens. Men det er ikke noget, der kan anbefales. Altså, jo, den er slem. Men den er ikke så slem, som jeg troede. Jeg troede, det havde været slemmere. Det er svært at holde den med en hånd. Kom. Så er den i skraldespanden. Må jeg fjerne hovedet. Farvel. Nå, det kan ikke anbefales. Så ved jeg, hvad jeg ikke skal lave derhjemme. Vi ses.